Kan ikke sige ja, men nej, lige meget hvad vi siger. Nej, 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 nu håber vi, det holder til at julen over, Helle, ikke? At de er friske og raske og glade og alt det der. Jo, det tror jeg også. Det er ikke så meget godt. Altså, det er meget godt, de har haft en periode der med dårlige maver. Ja. Så jeg håber med det. Lukas har jeg også haft hjemme nogle dage. Han har været så forkølet. Det var rart, ikke? Ja, han har. Så er det sjældent, men altså, han har ikke haft feber eller noget. Men nej, han er bare småt. Der er noget at komme her i fængsel. Jeg kan godt få se, fordi du, man skal ikke. Kan du ikke komme ud? Åh, han kom i fængsel. Hvad? Jeg kan også se, at man skal ikke fylde dem, men altså, jeg synes heller ikke, der er nogen grund til, at de skal lide, hvad? Det er ham, der er i fængsel, ikke? Jo. Så gør jeg. Samme film som forleden? Ja. Det kan være sgu. Kan man ikke bare tage filmen ud nu? Ja, det kan det godt, men du kan ikke sætte den. Skal du køre først, ikke? Eller hvad der er tilbage? Du skal køre den tilbage i kassetten. Køre den tilbage, selvfølgelig, og så stopper jeg nu. Fordi hvis nu den ikke er så er der jo ingen grund til at... Du tager bare billeder oven i hinanden. Hvad hedder det? Nå, no, det kan du godt komme ud. Ja, det er rigtigt. Du... Nå, det er den sgu ikke, du. Så er der et eller andet galt. Den ikke kører tilbage? Det lyder som om hun ikke tog den fat, ja. Ja. Har de i det hele taget? Har den kørt nogen film fra? Skal du se det? Jamen tælleren virker godt nu. Åh, det sidder, det er gået i hus her, kan jeg se. Ja, den er gået, den har sat sig fast. Ja. Det må den godt lyde som om den bare står og har den. Den er ligesom knækket eller sådan noget. Ej, så tæller han sat, så bliver det jo ikke til noget så. Det var det, jeg oplevede for mange år siden på den her berømte. Ej. Campingturis, hvor vi var rundt i Europa. Der havde filmen også sat sig fast. Så kom hjem uden en eneste. Men jeg kender en anden god historie. Det, vi kender en, der hedder Carsten Nysmann. Han var på Bradford der med... Ja. Hvad er med at bide mig? Jeg vil heller ikke have noget, der gør det med sug. Nej. Har du for den? Nej, med optag de kage. Hvad laver den? Den bider mig. Det er en bulle, ja. Au, for satan kan det. Det er umuligt. Hvor lejesyg. Hvad gør man så?
to, der var på banen. Og hvor? Ja. På banen til verdensmester i at ramme. Gør det dig eller mig. Hvor? Men først må vi finde noget. Det er Ellens redningsret. Hvor? Kan du se den? Og der er hul i midten. Og hvad står vi lige og mangler? Lige præcis sådan en mål. Kylling, kan du sige nej til alting? Du skulle hellere holde den her. Ja. Kylling, tror du ikke, at vi ikke er Ellings? Derfor kan vi jo godt låne den. Nå, du kan også, hva'? Der var jeg oppe hos en af dem, der også sidder i komiteen, der bor lige heroppe ad vejen. Karsten og Inger, tror jeg nok, hans kone har. De har to koreabørn, og jeg har set pigen, hun er 7 år eller sådan noget, ikke? Ja. Er det sjovt, det der? Har han mødt mand? Hva? Han har fundet æble. Jeg tror, det er det, Jonathan har spillet bold med. De har nogle brune pletter, kan jeg se. Det er der nok ud. Tager vi ikke så tungt. Nå. Hold fast i hinanden. Skal du give dig sutskoen på? Oliver, kan du give Jonathan sutskoen på? Ja, Oliver har også sutskoen på. Ja. Nej, Oliver, han har fået nogen, der kan sige, hvor, du kan få den højre. Og Lukas har fået, de er skide søde, som Lukas har fået. De ligner fuldstændig som en kasse. De er skide søde. Ja. Der får nogen, jeg har fået tomme, men han har fået nogen, der er endnu mere avanceret, vil jeg sige. Med sådan rigtig hår. Ja. Og Lukas, han har fået dem med katten. Bordkatten. Jonathan, skal Oliver have en møsse? Oj, tak.
må være nok med det pjat der. Nu er jeg skrædder nu. Skal du give mig det, så? Det kan du bare. Ja. Kan det gå ligesom pingvinen, Jonathan? Så ringede telefonen også et par gange, så var det jo så min onkel. Og så var filmer det du? Ja. Du er den? Ja. Nå. Nu filmer han, at det skolde ved vinde i fjernsyn. Skulle man bare vente, så? Nej, nu skal jeg... Pakke dem op i kæmpe. 2.000, du kan da få, du kan få videoer helt ned til 12-1300. Jamen, de er da noget. Det er noget værd, det er bare hvordan. Hej. Der er også lyd på. Ja. Så den der står ikke også pærlig. Jeg skal lige huske at sige, at det er i dag den 24.12.1995. Der sidder Tanja og smiler. Nå, ja, der er jo også mikrofonen på. Det er jo utroligt, hun ikke sidder og gaver. Ja, der er jo ikke. Nej, hva'? Nej. Så er der ham derude. Jo. Det er værre, at jeg har en kæft. Ja, det er værre. Hvad? Så er det jo, at jeg er ude i bare.
Han vil kilde dig. Så får vi en skid på, ikke? Det kan vi ikke på, hvis vi skal have nogle bajer. Mm.
Det står på de hylder. Det er sådan noget rigtigt at hygge dig. Ja, det er sådan noget lignende. Det er ikke så meget alkohol der i, men altså det er nok til. Ja. Altså det er noget, det er virkelig noget. Jeg kan da huske, altså nu Allan har brunet af mig, det er ikke? Jamen altså dengang, vi kunne få 6 bajer for en 10. Ja. Og bum, op på en række, det er jo bajerne, og så drak vi lidt. Hej mor. Så brug, så var det jo pænt blød, vi gik afsted. Ja. Der er jo også hjemme hos mine forældre, det var der også sådan noget med at gå ind i barskabet og så blande, men nu simpelthen alt, hvad de havde, så ikke kunne ses. Man måtte deroppe i... ja, det var en ordentlig isen, fik i øret der. Og så brygte de også vin. Så ja, det var også noget med at lære at suge det, ikke også? Dig tak! Men så i dag, så havde jeg glemt at tage ned på stolen, fordi jeg skulle op på en stol for at suge det. Ja, fik jeg jo altså videre, om jeg ikke i mindste kunne spørge. Når jeg endelig skulle have ikke noget, der var jeg de der 16-17 år. Om så gjorde jeg det, så spurgte jeg min mor, der fik jeg en liter. Min far, der fik jeg et par liter der, du ved. Så spurgte du bare ikke. Så det var min far, jeg spurgte fremover der. Jeg skulle da ligesom, da jeg var ude af, at jeg var ikke ude derhjemme. Hvad, kan du ikke lide at være herhjemme? Så der er den her. Ja, hvad fanden. Så havde jeg lidt om det her, så kan man selv spise det med gaffen her. Ja, der er jo en lille. Der var det. Det er fejl på hullet, Stefan. Så. Jeg siger der ikke noget. Jeg vil godt have et andet anlæg. Åh ja. Og bare forsikringen er i orden, så. Lys. Ja, der er lys, ja. Ja, det vil jeg ikke mærke. Noget lunk på sig. Lys, ja. Det er tilgældig tidlig, Jonas Anne er begyndt at snakke, synes du ikke, Heine? Jo. Jo, men det... Det gør jeg, det gør også måske. Ja, han var også faktisk. Ja. Med sådan ord, ikke? Forskellige ord. Det var lige der julefilm, der var. Bob. Det værste, han har lært at sige, det er motherfuck. Nej. Han er holdt op. Han er holdt op. Han er holdt op. Han er i nattergang. Ja. Han har fået tinnitus. Tinnitus. Det er det samme, som jeg har. Når der er mere nu. Ja, ikke. Det sagde jeg, Lækker. Ja, Lækker. Du
se, hva'? Ja, nu kan jeg bare lige vente lidt, du. Åh, oh, oh, hvor skal den? Nå. Jamen, hvad er du? Åh, du har ikke spist bordet der. Kan du lige give mig lige til? Ja, så går du den vej der. Åh! Oh. Ja, jeg er sgu ikke sådan, at det sker, ved du. Det kan jeg godt nå dig. Du skal sidde ned, sådan der. Ja, sådan der. Så kan jeg komme ind og sidde her. Hvis du overfører, så kører vi. Ja, kom så op og sidde. Sæt dig så op. Ja, det er godt. Kom nu. Jeg står og ser filmen så længe der. Jeg bliver lige distraheret der. Ja, sådan. Så får du også en tur. Nå, så er det næste liv. Åh, det bliver tungere og tungere. Nu kommer mormor lige træt, hun får sgu en tur i hvert fald. Skal du have en tur også? Nå. Nej, så var der lige den sug der. Ja, nå ja. Sådan ja, det var godt, ja. Så, nu kører bussen ikke længere. Nej, du gider sgu ikke mere. Tak, jeg bliver fuldkommen ude. Helt bestemt. Mikkel, jeg skal have fat her, sådan. Nå, du hopper af i farten, din snyder. Ja. Og der kom det sgu højt op. Skal du også have en tur? Nej, nu er det, Jonathans. Nu er det Jonathans tur. Kom så. Kom så her. Vum, tjat. Starter jeg allerede. Sådan der. Jamen, den skal ikke se noget af juletræet. Nej. Ja. Er det også juletræet? Ja. Det er som Heidi og mig fra Tanja. Jeg bestemte mig aldrig, hvad vi ville have. Jeg tror, det var det, ja. Nej, det er den lille. Nå. Men det er jo også en dyb. Ja. Hvad er det, vi skal synge om juletræet, Jan? Høj, høj, høj. Nå, hvad er det for en, du gerne vil synge? Vi skal synge. Ja, der var det. Hold op, der sidder næsen. Nej, jeg sagde, den skal vi nok synge. Høj, hvad fede, mand. Jeg kan slet ikke gælde, hvad der er i den. Tak, ved du ikke, at I lægge sådan her et sted? Det er da ikke julegaver, der mangler. Nej, jeg synes egentlig også, der er utrolig mange. Så. Så. Ja, det er ikke en masse pakker. Julefest, det giver mig for. Ytterne, lejligere,
så sagde vi... Glade jul! Ikke noget? Glade jul! Nå. Glade jul! Dejlige jul! Den sætter sig magisk. Ja, det vil jeg ikke gøre i. Jeg siger det bare, så alle er det godt. Nå. Skal jeg ikke tage den her klappe af? Okay. Det kan man ikke se noget. Men i går, der gjorde det nu ikke. Der var, eller i juleaften, der var en gang, hvor de sagde, det er derfor fint, at jeg skal tage klappen af, for jeg simpelthen kan det ikke igen. Du kan ikke spille over for det her til klassen. Sandsynligvis vil man bare kunne tage båndet ud. Og så spille det båndet, og sætte det ind i det mit kamera. Nej, det kan man ikke. Det er to forskellige bånd. Og det er råbånd, jeg har købt til Jonas. Det er til det her kamera. Det duer ikke til det andet kamera. Og jeg skal også finde ud af det. Jamen, så du så kommer jo i dag. Ja, så kan du måske. Men altså, hvis det er det samme kabel, der skal bruges, så går det livligt for sig nu. Hvis det er det samme kabel, der skal bruges, så er der ikke nogen problemer med det. Nå, nå. Det er bare at afspille den der. Ja, altså, det kan jo kun gøre sig ikke noget. Skal der være præst, når du bliver stor? Skal der være præst? Hvad? Skal jeg tage den? Ja. Kan du gøre den her? Nej. Jeg elsker pjæske, det ved jeg. Jeg er spændt på at se, om det er blevet mørkt fra juleaften, for det var meget mørkt i kameraet, mens jeg filmede. Og nogle gange kunne man næsten ikke se, hvad det var, der foregik. Så jeg kunne frygte lidt, at det ikke er blevet særlig godt. Jeg tror ikke på stop. Det er stærk sol. Ja, det kunne jeg forestille mig. Og sne, ikke? Ja.
snart længe siden, han har været svømmehallen. Ja, det er det. Jeg har ikke betalt mine nye abonne, eller ikke abonne navn med, med dems kontinent. Det er for stresset der mandagen, og han bliver så træt. Ja, vi kan gøre det en dag i weekenden her snart. Det var meget sjovt at se, hvad han sagde til det. Ja. Nu er det alligevel blevet en del større, ikke? Jo. Kilder det? Kilder. Hvad sker der? Sige, det skulle man næsten også have på båndet, ikke? Ja. Kan du ikke sige Binky? Jonathan, hvor er Binky? Kan du sige Binky? Kan du sige Moa? Jonathan? Kan du sige Moa? Så prøver vi, hvad siger Tarzan? Det er der, jeg sidder fast, den der. Ja. Det er som gorillaerne, ikke? Det siger hun. Jamen, han er jo gammel klog, ikke? Ja, han er ret. Det er ikke godt, hvad han siger. Hvad siger du? Skal vi til julefrokost i morgen? Og hele julen kommer, ikke? Og så tredje juledag, der skal vi til juletræsfest.
Er det rigtig de brækker der? Ja. Det er sjovt for børnene. Det er altså at godt på sig. Jeg tager lige sådan på.